lidt mere ude. Firemanden. Pinde Nielsen, de har den gode sparker i. Ja. Der hvor det bliver. Og her, forårsdeby altså til Pione Sisto. Hvad del af? Det er rigtigt. Augustin, som tager 21-årige svensker. Og derinde, det rigger. Ja, kan ikke komme til den. Hans rutine kan selvfølgelig godt være en betydningsfuld faktor i sådan et opgør som det her. Han også får sådan nogenlunde samme distance. Firmanden plantet i muren. Jakob Haugaard har fået. Ja, går han til bolden, svenskeren. Men lige i muren. Jeg ved ikke, om han havde kalkuleret med, at der var en, der hoppede eller noget. Seks midtjyske spillere er med op. Stefan Andersen tør ikke gå til den der. Det har hættet fornuftigt væk. Og efterfølgende Augustinsson. Har fart i fødderne. Godt blik for spillet. Ja, han har spillet der nogle gange før, som jeg husker det. Men har mere ligget inde egentlig i positionen. Det er godt, at han har en hændigdommer, der kan hjælpe ham. Oha. Lille misforståelse her. Lidt det samme. FC København gør, placerer et par folk inden omkring Haugaard. De har altså ikke en mand, der er lige så langt som Sparv. Her har de Poulsen ved den forreste stolpe. Han har selvfølgelig også flere kræfter end FC København. Men de er gode. De stresser. Busic. Ud af Farsanka. Aflevering her, Ben Andersson. Og egentlig er det en meget god plan. Spillere, der ikke som sådan jo afgør tingene selv, er afhængige af andre. Der kan man sige, at FC Midtjylland har de kantspillerne pudsigt. Arbejder lidt sammen med Rømer. Går sig selv her i Sunan, der forsøger i hvert fald. Skyder Augustinsson, kommer ind i boksen her. Ja, skal jo egentlig slå indlægget tidligere, hvor han har muligheden. Her har han muligheden. At komme ind i fældet, hvor det er svært for FC København at gøre noget ved ham. Der ser vi Remer. Remer, godt lille løft, han laver her mad. Til Augustinsson. Hyggeligt kommer stormene til. Der ligger Sigurdarsson. Kæmpe mulighed. Lige pludselig her til flotspillet af Remer også. Den der frem. Men prøv at se også, hvor god tid Augustinsson har. Kan nå at kigge op af flere omgange. Og den det er en kæmpe chance. Hvis den er inden for rammen, så tror jeg simpelthen ikke, han kan nå at reagere Haugaard på den. Men vi ser også meter halvanden ved siden af. Men god aflevering. Amatei. Fælfæld signalerer. Han er klar ind i feltet den her gang. Hyggeligt ligger over der i det område. Lidt forvirring. Det indlæg var fra Augustinsson. I så skidt bliver det her. Det var alt for meget ballon. Alt for høj. Ideen er Kusic. En af dem. Holder Sanka og Ben Nielsen hjemme. Bryder godt igennem her. Raketten skal på banen her. Og skal ind i stedet for Isuna. Det betyder vel sagt, at man rykker. Det er en af de bedre kampe for Sigurdarsson. Ikke så mange afslutninger, men fungerer som opspilspunkt. Fysisk stærk. Det går jo egentlig godt meget, meget tråd med det, som... Augustinsson. Jeg kan godt nå den. Jeg slår den første gang. Det nemmeste tid, du egentlig kommer i gang, jo mere rytme finder du og bryder igennem den her væg, man tit snakker om, man skal. Sigurdarsson var klar til at trykke af med venstre. Sidst du løfter den. Og det er en god bold. Det er det nemlig. Og det er målet! 1-0 til hjemmeholdet. Og prøv lige at fornemme, hvor meget det
her. Man ude på bænken. Hvem kan være matchafgørende derude? Vi så det lige før. Den der aflevering er følt. Godt løb for Rømer. Og jeg tror faktisk, Stefan Andersen, han forventer Rømer. Han smider den på tværs. 50 for... Han helt frem. Han giver den fuld gas derover. Kommer løbende ind. Tremandsforsvaret ligger her hos FCK. Og der er det jo, når man går ind og spiller med smalt forsvar af tre mand, så er der pludselig plads på siderne. Kan opstå plads på siderne. Og det udnytter han fantastisk, Rømer, ikke? Jo. Og det... Olsen, så er ude på en løbetur her, som også involverer Høgli. Augustin.